Øhm, um, Og så skal vi rotere mellem Z og Y, og så burde vi da være ovenpå, ikke? Jo, det var vi! Det var vi! Jeg fandt ud af det! Jeg fandt ud af det! Okay! Okay, velkommen tilbage. Godtøj, på mine damer og I dag, der spiller vi et custom Minecraft-game, eller map. Og det her, det er så meget specielt. Det hedder. Tesseractus. ja. Uh, yeah. uh, jeg ved ikke, om jeg sagde det rigtigt. Men det ser meget flot ud, når det er deroppe. Det skulle være et 4D Minecraft map. Er du hørt det rigtigt? 4D? What? Det er lidt mærkeligt. Jeg forstår det godt. Hvis du vil vide mere om det, så har jeg et link nede i beskrivelsen, hvor du kan downloade mappet og få en video om, hvad det gør i 4D. Fordi at, altså, jeg vil prøve at forklare det, men jeg har altså ikke nogen idé om, hvad Forskellen på 3D og 4D er andet end, øh, nej, jeg kan ikke. Der er en til dimension i det i hvert fald. Så lad os bare komme direkte ind i det og så prøve at se. Øh, skal vi læse det her? Welcome to. Der er, nu er der 20 4D øh, levels. Øh, og så når vi bruger det her, det her værktøj så får vi lov til at, okay. Øh, nå, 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 nå. vi kan bruge F3 for the whole map, when uh, F3 moves, the cross is replaced by a coordinate system. Nå no, ja, yeah, okay, det ved jeg godt. Øh, uh, hvad var det der? Åh, oh, det det kommer til at blive svært. Hå, oh, rules. Play in on peaceful, no breaking blocks, don't use commands unless Okay, game mode may change during. Okay. Så er vi peaceful? Yes, jeg <coughs> tror den har sat sig selv. Okay, men skal vi bare prøve at, at gå? Skal vi lige... Til 18. Okay, vi skal sætte render distance til 18. Okay, men det, det, kan vi godt. Det kan vi godt gøre. Okay, men er vi så bare uh, end? Play. Info. Edit. Nå ja, man kan også lave sin egne, tror jeg. Jeg ved ikke lige, hvad det helt var, men jeg læste noget om, man kunne også kunne lave sin egen. Men lad os prøve at gå herhen. Og så, vi starter med 3. Ej, 1. Okay. Select et the tutorial. Learn how to. Uh, lær hvordan man navigerer i den fjerde dimension, og hvordan du kan bruge det til at overkomme uh, de her challenges, som, uh, som kommer. Okay. Men what? Nå, nå ja, nå, nå er det rigtigt. For hver af de her level, som vi lige var ved, så er der altså fem uh, nye, eller fem hvad kan man sige? Hvordan skal jeg forklare det? Der er 20 levels, og inden i hver, så er der vist 5. Jeg tror, det er sådan, det fungerer. Level 1 ud af 1. 4D, 101. Okay, men lad os prøve at trykke. Pa. Os, hvad, sker, der her? Turn to hop. Uh. Uh. Okay. Hvad så? Go spectator to take. Okay, vi kan gå i spectator mode for at se på den. Play the chosen level. Clear inventory. Vi har ikke noget. Spectator mode. Så kan vi lige se på den her level. Okay, så det er et, et puzzle map. Så vi skal et eller andet. Heldigvis er det tutorialen. Så jeg er ikke helt sikker på, hvad man skal. Er det en omvendt eneste der? Jeg er ikke helt sikker på, hvad vi skal, eller hvor vi skal hen. Men der er sådan tre kasser. Vi kan bare prøve at springe direkte ud i det, skal vi ikke det? Øhm, hvordan kommer jeg tilbage? Hvad? Hvordan kommer jeg tilbage i øh uh, Nå. Kan vi gøre sådan her? Game mode. What? Game mode. Nej, no, game rule. Game mode. Adventure. Jeg tror det er play. Oh. Uh, uh. What? Okay, så er vi er så altså inde i de her kasser her. Og så har vi Rotate along øh, Z og Y og X og Y. Åh, oh, for spændende. Og så leave Level. Okay. Så hvis vi går herop, så kan vi lave noget parkour. Og så kan vi gå herop. Hvad sker der? Ej, lad os lige gå ned igen. Lad os lige gå ned igen. Og så prøve at trykke på en af dem. Huh? huh. Okay, der er en lille blok. Og her, her kan jeg da ikke være. Hvad er det der? Rotate along X og Y Okay Skal vi lige prøve at tage den her frem Okay, så jeg tror at den røde er X Og den blå er Z Og den grønne er Y Okay Så prøver vi lige at gå op her Og så prøver vi at trykke på den igen For at så se hvad der sker Pup. Så er vi kommet herop Så kan vi gå ned igen Okay, ja, yeah, okay, lad os prøve at gå tilbage Og så tager vi den her uh. Wait! Okay, man skal bare ramme den hvide prik der Okay, fedt Fedt, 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 fedt Jeg forstod ikke en dyt, men okay Cool, så det var nummer et klar. Hey, hvor fedt det kan godt være, at jeg ikke kan nå alle de her levels, men vi tager så mange, som vi nu kan nå. Fordi det er så et rimelig fedt koncept det her, og man skal... Ja, det, det, det træner i hvert fald hjernen. Okay, så nu ved vi nogenlunde, hvad det går ud på. Så vi har en hvid blok, som vi skal hen på, ikke? Jeg ved ikke lige, hvad alt det her det er, men der er en boks. Er det så den fjerde dimension, eller hvad? Og der er en stige. Okay, der er en boks med en stige, så skal vi sikkert op på boksen. Og så det hele foregår i 3D Så det er lidt forvirrende Og så skal vi Vi skal sikkert op på stigen Og så trykke på et eller andet For så at komme Op på den der hvide Okay lad os, lad os prøve At gå direkte ind i det så Play Okay se Nu har vi den her kasse her ikke? Den hvide er lige over os Så vi skal altså op øhm, Det betyder så At vi skal rotere Vent, Hvad nu hvis vi roterer den her Falder vi så ikke op på den den er stadigvæk der. Okay, men nu er vi inde i dem her. Ja, det skal vi ikke. Lad os lige prøve igen. Med den her. Okay, så er vi der. Men nu hvis vi så går herhen? På den her. Og trykker. Så falder vi ud, eller hvad? Nej, vi slår os bare lidt. Hmm. Hvad kan man så gøre? Hvad nu hvis vi går herover? Ej! Oh, oh, okay, så kommer vi derhen. Uh, men jeg vil gerne hen til den der stige der. Kan, kan, vi så gøre sådan her, hvis vi går herhen, og så hopper vi herhen, og vi hopper herhen. Hvad sker der så? Er vi så hen ved stigen? Nej! Nej! Hvad? Hvor er stigen? Det er med at forvirrende. Nå, okay, men så gør vi sådan her, så gør vi... Ja, ja. Det var der ikke nogen, der så. Sådan der, play. Okay, øh, vi skal herhen. Sådan der. Nej, men hvad? Lad os prøve at gå tilbage. Og så går vi herhen. Og så går vi herhen. Sådan der. Så er vi... Hvor er stigen? Nu er Stine væk. Vi da enige om, at den lige var der. Så prøver vi herhen. Kigger den vej. Nu synes jeg, at jeg så Stine. Ja, det gjorde jeg også. Okay, så prøver vi ligesom at hoppe herhen. Okay, så er vi herop. Så prøver vi at trykke igen. Falder jeg ned? Nej, Okay, hvad sker der så, hvis vi roterer der? Så nu er vi altså oppe. Men så vil jeg gerne herhen. Så er Stine der. What? Ingen er anelse om hvad der sker What? What? Øh, uh, men der er en boks Nu er vi ved stigen Så hvis vi roterer Den her Så kommer vi på den her Okay, men det skal vi ikke Så vi skal vi er oppe, og så skal vi rotere mellem Z og Y. Og vi blev enige om, at Z var den blå, og Y var den grønne, ikke? Så vi roterer mellem Z og Y. Det er så svært at forstå. Okay, nu blev det lidt anderledes. Hvad gør den der? Den roterer mellem Z og Y. Hvad så, hvis vi hopper? Ja, vi skal jo ikke hoppe ned i døden, hvad? Nogle gange... Okay, lad os prøve igen så. Vi skal. Så lad os prøve at forstå det. Hvis nogen af jer har forstået det, så må I meget gerne fortælle mig noget i kommentaren. Så her, rotate x og y. Rotate x, z og y. Og y, det er den grønne. Og z, det den blå. Det kan vi godt prøve så. Så går vi herhen, og så roterer vi dem her. Okay, så er vi her. Så skal vi. Der er den hvide der, vi skal op på. Nå, okay, okay, okay. Nu tror jeg, jeg forstår det. Nu tror jeg, jeg har det faktisk. Så hvis vi går herhen, roterer. Nej, det var, det var forkert. Det var. Nej, det er også forkert. Vi skal herhen, og så skal vi rotere. Så er vi herhen ved stigen, så skal vi hoppe op på stigen, og så skal vi op. Okay, og så skal vi hen og så skal vi rotere mellem Z og Y, og så burde vi da være ovenpå, ikke? Jo, det var vi! Det var vi! Jeg fandt ud af det! Jeg fandt ud af det! Yes! Jeg er ingen anelse om, hvordan jeg gør, men jeg gjorde det! Og pum! Yeah! Level complete! What? What? Okay, jamen fedt! Fedt, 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 fedt. Den klarede vi da bare lige! Okay, lad os gå tilbage til hop, og så lad os prøve... Øhm... Uh, Hov, oh, vi var stadig i 1. Stadig i 1. Og... Så var vi... Så klarede vi nummer 1. Og vi klarede nummer 2. Eller nummer 2. Så skal vi hen i level nummer 3. Level nummer 1 ud af 3. Part 2. Part 2. Okay, det er nogenlunde det samme, eller hvad? Eller tog den forkerte før? Hvis vi tog den forkerte før, så... Hvorfor gør den det der? Det er mærkeligt. Hvis vi tog den forkerte før, så... Ved vi da i hvert fald, hvordan vi skal gøre nu. Så jeg sætter vi... Så kommer vi... Næh. Nee. Oh. Hov. What? What? Okay, nu er der ikke nogen stige i hvert fald. Så det kan ikke være den samme. Okay. Jeg tror... Jeg tror, jeg ødelagt mappet. Hvad? Ah! <laughs> jeg ødelagt ret meget mappet. <laughs> okay, lad os prøve igen. Uh, lad os prøve igen. Nej. Årh. Oh. på den forkerte. No. Det er det helt går galt. Okay, vi øh, nynner lige en melodi, indtil de tekniske problemer er på plads. Na oh, det virker da ikke det her Hvorfor virker det... Det virker så godt lige før Nummer 3, jeg skal ind i nummer 3 Nå, lige level Nå, var det fordi jeg stadigvæk havde dem? Det var det nok Lad os lige prøve at gå ind i spectator mode Fordi at heroppe, ikke? Der... Det er da samme level som før Er vi enige? Men det var da ikke par 2 før? Huh Okay, men så lad os prøve en anden. Ja, lad os lige prøve en anden. Så tager vi nummer 1. Og så tager vi ikke nummer 2, ikke nummer 3, men nummer 4. Sådan der. Part 1. Cool. Okay, nu ser det lidt sjovere ud. Og hvis du prøver alle levelene selv, så må du meget gerne downloade mappen. der er i beskrivelsen, hvis du altså har lyst til det. Og der er noget glas her. Okay, der er noget glas, glas, glas. Uh, og hvor har vi den hvide? Den hvide der, så vi starter nok her. Ikke? Vi starter nok og skal op på den der. Og hvordan kommer vi op på den? Det gør vi jo ved at rotere y og z, tror jeg. Okay, lad os prøve det. Okay, så play. Okay, så nu er vi herinde. Men nu kan vi ikke hoppe, ligesom vi kunne før. Men jeg tænker. Sætter I, bub, Så er vi her. Okay, den har jeg ikke lige set komme. Så kan vi oh, Men lad så skal vi sikkert op på den der. Nej, det skal vi ikke. Hvad skal der så? Vi går herned. Rotere. Så er vi her. Og så skal vi rotere X og Y. For så at kunne komme op. Øh... Nej, den er lige der. Yay! Det er sjovt, det her. Jeg tror ikke helt, jeg forstår... Eller jo, jeg forstår lidt af det. Men lige den der, den overraskede mig faktisk. Jeg forstår faktisk lidt af det. Det er jeg ret glad for. Okay, level 5. Den sidste level i den her sektor. Level 5. Det er floor. Uh, så skal vi ud og danse. Yay! Yeah! Okay, ja, så har vi vist også danset nok. Nå, det er først nu, vi skal danse. Part 4? Vent. Jeg forstår ikke helt den måde at tale på. Måske det er det mig, som gør noget helt forkert. Ho, jamen, eller nej, nej. Sektor 1, level 5. Ja, vi prøver. Det er sikkert det samme. Okay, den her ser lidt svær ud. Så vi er der. Ja, ja, og vi skal der på den hvide. Og der er dem der, så vi skal op på en eller anden mærkelig fasong. Så vi skal rotere der. Nå, så skal vi sikkert op der og rotere den. Okay, jeg tror jeg faktisk, jeg har den overhovedet ikke, men jeg vil gerne prøve. Jeg vil hellere prøve, i stedet for at stå og, og glo. Så, play. Oh, play. Sådan der. Okay, så, okay, jeg vidste ikke lige, vi startede der. Men hvis vi nu Prøver at rotere. Sætter Y. Så så, så så døde vi. Må fortælle mig tilbage. Play. Men nu har jeg slet ikke noget. Det fungerer da godt det her. Play. Skal jeg ikke teleportere mig tilbage? Sådan der. Okay. Sætter vi. Vi prøver. What? Hvad er det, jeg gør galt her? Play? Det virker da fint lige før. Så tager vi X og Y. What? Det virker da ikke. Hvad? <laughs> Hvad er det, jeg har gjort? Play? Hvorfor at du mig herhen? Er det meningen? Hov! Oh. Jeg tror ikke helt, det er meningen, at jeg skal være her. Hov, oh, okay, okay. Så, nu er vi der. Jeg er ingen ingen som hvad jeg lige gjorde, men okay. Så vi skal derop. Rotate sætter y. Så. Hvorfor dør vi? What? Det forstår jeg ikke. Sim. Nej, jeg gider ikke at dø. Må jeg ikke røre det eller er det noget galt med... Øh, jeg tror, der er noget galt med mappet her. Ja, der er noget galt med mappet. Okay, lad os lige prøve en anden så. <laughs> lad os prøve sektor 2. Lad os prøve sektor 2, level 1 her. Det, det, det burde være bedre end det er nu. Uh, -huh. Okay, lad os prøve den her. Play. Nope. Det ved den altså simpelthen ikke. Lad mig okay, nu er vi inde. Lad os prøve nu så. Hvad er det nu skal vi derhen. Sådan der. Nu virker det. Okay, okay. Nu er jeg, jeg er simpelthen ude i intetheden. Um, det kan vi ikke bruge til noget. Så skal vi... Prøv um, Prøve at sætte y. Så kommer vi... Uh. Så kommer vi hen her. Så kan vi herhen. Okay, men så lad os prøve så kommer vi da bare tilbage, gør vi? Nej, der døde vi da. Det skal der da også være plads til. Ups. Ups. Oh, dang it. Hey, jeg trykker på den forkert. Hvad sker der egentlig, når man trykker på den? Der sker ikke så meget her. Okay, men jeg tror, at det er nok for det, for det her map. Det er måske lidt buggy, men det, jeg ved ikke lige, om det er mig, som gør noget forkert. Men du kan jo prøve det selv, og se om du kan finde ud af det. Bedre end jeg kunne i hvert fald. Det er meget sjovt. Lidt forvirrende. Men øh, virkelig sjovt, når man finder ud af. Ligesom vi gjorde i, jeg tror det var et af levelsene. Men okay, der er ikke andet at gøre end at sige tusind tak, fordi du har set den her video. Må du have en fantastisk dag. Jeg håber vi ses. Hej hej.